Det er svært at sige lige nu. Den ene dag, der tænker man, at man gerne vil blive fodbold, og så den anden dag, der tænker man, at man godt kunne finde på at lave noget andet, så det er svært at sige på nuværende tidspunkt. Du har et par år at løbe på endnu, trods alt. ja, det håber jeg da i hvert fald. Det er et godt spørgsmål. Jeg har ikke decideret en ret, som det skal jeg bare have. Altså, da min mormor hun levede, der var det hendes frikadeller, som jeg elskede at få med sovs og kartofler. Så det må nok være det, men det er ikke det, jeg får så meget mere, nu når hun ikke er her mere. Jo, som en dejlig klub at være i, altså et behageligt sted. Og en god klub, som har taget nogle gode skridt, men fra den tid, jeg har været der, så var det den sidste sæson, hvor vi endte nummer 8. Det var stort for YVH på daværende tidspunkt, så det må være den udvikling, vi var i som hold. Det er nok Peter Ankersen, vil jeg sige. Det er ikke fordi, vi ses så meget udenfor, men det er ham, jeg snakker mest med. Jamen, det kommer an på, om det er i fodbold, eller det er bare sådan generelt. Det bestemmer du. Igen vil jeg sige, altså jeg havde min mormor, som hende så ikke så op til, men som var høvdingen i familien. En person, som jeg lærte utrolig meget af, som havde alle de kerneværdier, som jeg gerne selv vil have. Så er det en person, jeg så op til. Og som helt fantastisk. Altså det, vi har jo alle set FCK gennem tiderne spille fodbold. Og den udvikling, som fansen også har været i, det er jo helt voldsomt. Altså, dobbeltdækkeren, som vi kalder den er jo fyldt hver gang. C-tribunen er fyldt. Så det er fantastisk at se, at folk de kommer og støtter os hver eneste gang. Min havelåg? Ja. Ja, det har jeg. Det ved jeg ikke lige, hvad han tænker på der. Den fungerer. Det kan godt være, den hænger lidt, men det er ikke mig, der har lavet den. Jeg havde en hos min far, som døde, og så ellers har jeg haft Jesse, som også døde faktisk for nylig, efter Nordsjælland-kampen. Ringer min kone og siger, at hun havde fået en kræftknude i milten, som var sprunget, og så blev hun nødt til at blive afledet. Så det var noget af et chok efter den kamp. Men så har vi fået en ny en her for en måneds tid siden. Jerry, som er 13 uger nu, og der er gang i ham, så må være tre hunde, jeg har haft. Du er glad for hunden? Ja, det er det bedste dyr at have, synes jeg. Også for ens søn at vokse op med en hund i ens hjem, det synes jeg er dejligt. Det er også fordi min søn, han kan den, sådan efterhånden. Når jeg synger den, så ryger han med på den, så det synes jeg er den bedste. Ja, det reflekterer du. Altså, jo ældre du bliver, jo mere tænker du sådan, hvad der skal ske. Men jeg er også meget. Jeg lever meget sådan dag for dag. Jeg kan godt lide at gøre det, der lige sker her i dag, og så ikke tænke så meget på i morgen. Så nej, ikke helt vildt, hvor man sådan tager det til det ekstreme. Men det er da selvfølgelig noget, man skal overveje på et tidspunkt. Men jeg kan godt lide at lægge mit fokus i hverdagen og den dag, der nu kommer. Nej, ikke rigtigt. Prøv at lade være med at snakke for meget. Bare fokusere og sidde lidt for mig selv. Selvfølgelig også give nogle gode råd eller taktiske ting til ens holdkammerater. Noget gejst, man ikke sådan. Nogen, hvor jeg sidder og beder, eller lige skal ud og banke to gange på væggen eller andet. Det er ikke sådan nogle ting, jeg har. Det er bare at være fokuseret og tænke på den opgave, som kommer lige om lidt. Ja, det gør det, men man finder altså lige den ekstra energi. Så kan det være en takling eller en god aktion eller noget, så lige pludselig får du noget energi, som gør, at du glemmer, at du har trætte stænger på dagen. Så jo, det kan du sagtens komme ud for, men det gælder om at komme ud over tankegangen. Der har været en del, altså selvfølgelig, da vi kvalificerede os til Champions League nede i Trabzon.
Det var stort. Fordi det havde jeg ikke spillet før i min karriere. Så det var et stort øjeblik. Det var det. Jeg ærger mig lidt over, at jeg ikke har prøvet noget før. Så nu er det ikke, fordi jeg har ramt så meget den her sæson. Det var mere den tidligere eller foregående. Men nej, det er et hurtigt tryk på bolden, så du ikke læner eller for meget tilbage, sådan så bolden går, og så et hurtigt aftryk, hvor du bare lige svirper til bold, og så forhåbentlig så ligger den i rosen. Men ja, kig på den. Kig på snørebåndene, og så håb på det bedste også. Det ved jeg ikke, der må du spørge Mikkel og Clarke om. Du får skiftet GPS'en lidt oftere end de andre, eller hvad? Ja, jeg tænker, den har bippet et par gange. Den er fuld hver måned i hvert fald. Ja, det har jeg fået lov. Ja. Folk de år kender ikke så meget til. Jamen, jeg har en på venstre arm her, hvor da jeg spillede i Bordeaux, der fik jeg lavet fra de fire klubber, jeg spillede på derværende tidspunkt. Ja, AB, og så fik jeg lavet Viborg, Kløveren. Ja, det er lidt svært at vise nu, men så har jeg fået Bordeaux, og så har jeg Genoa herinde, og så har jeg Sulle Vejlingham her, og så har jeg fået lavet en løve her. Så det har jeg allerede. Ja, det har vi. Altså, der har været mange rejsedage. I år selvfølgelig er det hårdt, men igen, jeg føler selv, når jeg så endelig er hjemme, så er jeg til stede og gør mit bedste for at være sammen med min søn og min kone. Så selvfølgelig er det hårdt. Der var mange rejsedage, også for min kone, i og med, at hun skulle være sammen med vores søn og så også den nye hundevalp. Så selvfølgelig er det hårdt for os begge, men det er jo sådan, det er at være fodboldspiller. Altså, det er også spændende at komme ud og se de forskellige steder, som vi har spillet. Jeg er godt lige med, selvom der er nogen, der siger, at man ikke skal have det på en pizza. Italienerne, de er ikke tilfredse med det. Ja, det ved jeg godt. De sidder nede i Genoa og korser sig. Ej, jeg kan godt lide ananas på pizza, men det er ikke så tit, jeg får. Eller lige vælger den variant. Ja, han mente om, at jeg skulle have en bøde for attitudeændring her, efter vi har fået en ny træner, men jeg kan ikke lige se, hvad det er, han mener. Jeg synes, jeg må selv være i eneste gang. Han møder mig, og jeg er på 10'eren, så det er nok bare lidt spas. Og så mener han bare, at jeg havde for lidt i bøde, men det skal han ikke prøve på, altså at give mig 1000 kroner på grund af, at han er bødeformand. Det kan han godt droppe. Så det overrasker mig umiddelbart ikke, at han kunne finde på at lige prøve at lige... Ja, præcis. Går den, så går den, ikke? Ja, fordi han kom ind mod... Ikke fordi jeg har været efter Valde, men... nogle gange kan han godt åbne munden lidt mere, i og med, at han nu har han spillet et par kampe efterhånden, så er der bare en hostestøl op i Tisted, hvor jeg sagde, at han skulle åbne kæften, og så blev han sådan lidt, og blev lidt sur, og så siger han, jeg gør det jo bare for at hjælpe dig. Og så er det bare sådan en intern joke nu, efterhånden. Så vi gør det bare for at hjælpe dig, Valde. Ja, det gør vi. Det var det sidste. Perfekt.